Ja, så må jeg gerne fortælle, hvad I hedder. Jeg hedder Ida Christoffersen. Jeg hedder Katrine Understrup. Gunnestrup. Understrup. Understrup. Og Christoffersen med... CH. CH. Ja. Tror ikke, du skal lidt tættere på rent lydmæssigt? Fordi der sidder kun sådan en lille mikrofon herinde. Jamen, vi er op til at... Det kan det godt. Okay. Jeg kan forstå, at I begge to har været scenefrivillige på Spot i nogle år. Prøv lige at fortælle lidt om, hvordan det er. Det er varmt. Personen skinner. Ja. Altså, jeg har været ikke kun scenefrivillige. Det var jeg et andet år også. Men så var jeg også backstage-medarbejder. Eller, hvor vi gik rundt, og vi sørgede sådan lidt for det der. Det var også bare sådan noget med... Så for, der var noget i bandsrummene, noget frugt og noget vand og sådan noget der. Ja. Så jeg har også været med til to år. Nu får vi så lige besøg af lidt til Stortrum her i baggrunden, kan jeg høre, og det kan man jo nok gøre. Nu må vi håbe, at det lykkes. Ja. Nu har vi lige set, der har været sådan en stor skift her mellem en big band og, skal vi sige, et almindeligt besætning, lidt mere almindeligt i hvert fald. Hvordan har I det med sådan en travle, store skift? Jamen, det er meget sjovt egentlig. Altså, det skal jo gå lidt tjept, og så skal man skynde sig og selv lige finde ud af, tingene. Altså, det gælder jo at være en lille smule tilstændig. Jeg synes, det er meget sjovt. Ja. Men alle er jo meget effektive, så ja, hører jo altså. Okay. Det har ikke taget mere end halv time, tror jeg, eller sådan noget. Helt ud af fanden. Ja. Det kan vi ikke, det her. Lydmæssigt, det duer ikke. Der er for meget.